Hej alle sammen og rigtig mange velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg nok filme verdens mest efterspurgte video, tænker jeg. I dag der skal jeg i hvert fald filme min video omkring min akne, og det er noget, der har været ekstremt efterspurgt, fordi som mange af jer nok ved, så har jeg døjet med rigtig slem cystisk akne. Så i den her video, der kommer jeg bare til at forklare sådan omkring hele forløbet. Jeg kommer til at vise nogle billeder og sådan bare forklare om det hele, og hvordan jeg så slap af med det. Yeah, how to get rid of acne. Så ja, altså inden den her video bliver alt for lang, så synes jeg egentlig bare, at vi kan komme i gang. Jeg tror, at det var omkring, da jeg gik sådan i 5. klasse allerede, ikke? Der begyndte jeg, altså sådan, at dengang, der havde, altså alle havde bare helt flot hud, sådan der, helt porcelænhud, sådan. Men det var bare som om, at jeg begyndte at få sådan nogle knubber, og sådan var lidt sådan rød nogle steder, og sådan noget der. Det var vildt nederen, synes jeg, fordi alle mine veninder havde bare det flotteste hud. Så ja, jeg begyndte at få de her knubber, og jeg kan huske, at jeg købte sådan en concealer. Det skal lige sige, dengang det var der, hvor jeg startede på YouTube. Og jeg begyndte at interessere mig rigtig meget for makeup og sådan noget der. Og jeg ved godt, det var sådan måske lidt tidligt, men jeg købte i hvert fald en concealer og gik hjem og prøvede sådan at dække det, fordi jeg var så ked af det over, sådan at jeg havde fået de her hormonknubber. Ja, det var så, ikke? Og ja, det er egentlig en grund til, at jeg fik det. Det fik jeg bare. Og det skal lige siges, at akne, det er noget, der ligger i generne. Og eftersom, at min mor har haft rigtig meget akne, og min far har haft rigtig meget akne, så guess what, får jeg det selvfølgelig også. Nu hvor jeg har haft akne i så mange år, og virkelig har været sådan slemt præget af det, så ved jeg også en masse ting om det, og jeg ved, at der er rigtig, rigtig mange ting, som folk lige misforstår. For eksempel så tror folk, at der er en grund til, at man får akne, for eksempel ved, at man går med meget makeup eller sådan et eller andet. Og der er selvfølgelig visse ting, der kan sådan være med til at forværre det, men sådan, der er ikke sådan noget, der sådan, okay, det her var grunden til, at du fik akne. Det er noget, der ligger i generne, og typisk hvis dine forældre eller nogle andre i sådan, din familie, der har haft det, så kan du også godt være sådan en af dem, der også får det. Det er pisse noget, det ved jeg godt, men det må man bare leve med. I 6. klasse, der var jeg ved 12 år eller sådan noget der. Og så begyndte det sådan at komme ret meget. Jeg begyndte at få sådan rigtig heavy bumser, ikke? Og sådan, altså jeg skal lige sige, at i 6. klasse, der var seriøst ingen, altså ikke engang drenge, ikke nogen pigerne, der sådan fik bumser, og jeg kan huske, at jeg var så ked af det. Jeg gik sådan seriøst med full face makeup, fordi jeg var sådan så ked af det over min hud, ikke? Sådan, fordi jeg kan bare huske, at jeg allerede dengang blev kaldt bumsefjes, og når jeg så ville dække det og gik med makeup, så blev jeg bare kaldt for sådan en sminkedukke, og lige meget hvad jeg gjorde, så var der ikke noget, der sådan tilfredsstillede folk i, hvordan jeg så ud, og det var sådan mega nederen, kan jeg huske. Og sådan, det var egentlig også bare et tip til jer, sådan at fuck alle andre lige nu. Sådan akne, det er seriøst. Altså, man må bare lære at leve med det, det gjorde jeg også. Så det var i hvert fald det i 6. klasse. Jeg kan bare huske, hver gang jeg fik en sådan rigtig, rigtig stor bums, og det var meget på kinderne, jeg fik akne og bumser og sådan noget der. Eller der i 6. klasse, der havde det ikke rigtig udviklet sig til akne, men det kommer jeg ind på. Nå, så fik jeg sådan nogle rigtig store bumser, og så tog jeg altid sådan en plaster på, fordi så når folk bare var sådan, hvad der skete, så siger jeg, at jeg bare faldet og slået mig, du ved, ikke? I stedet for, at folk skulle se min bums. Så jeg ville faktisk i realiteten hellere have, at folk de skulle se sådan et plaster hen over mit ansigt, end min kæmpe bums, jeg havde dengang. Så skete det, at i 7. klasse, der sagde jeg bare til mig selv, fuck makeup, det kan være, hvis jeg går sådan der fuldstændig uden makeup, så kan det være, at det hjælper lidt. Fordi at alle på mine videoer, kan jeg huske, at der skrev noget i kommentarfeltet, hvordan kan du være ked af, at du har akne, når du selv går med makeup og bla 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 bla. Så jeg prøvede bare at lytte til det, og så var jeg sådan der, fuck det. Og så gik jeg makeup frit i hele 7. klasse, og det synes jeg faktisk, når jeg tænker tilbage, at det var ret sejt gjort eller sådan, ikke? Så i hele 7. klasse gik jeg ikke med makeup, men gæt hvad? Det hjalp ikke. Så det havde altså ikke noget med makeup at gøre. Helt seriøst, det havde noget med generne at gøre, det havde noget sådan her med, hvordan man sådan har det indvendigt. Og det sådan, men det kommer jeg også ind på. Det var ligesom i 7. klasse, jeg begyndte at udvikle, at jeg sådan fik akne. Og akne, det er ligesom en, hvordan skal man forklare det? Du ved, man kan jo selvfølgelig godt have uren hud og bumser. Det føler jeg alle får. Og hvis man ikke får, så er man seriøs heldig. Men sådan, jeg tænker sådan, at alle i ens teenageår, de sådan får bumser i ny og næ, og især piger, hvis nu de har menstruation eller et eller andet, ikke? Men sådan her akne, det er noget, der er der sådan der hele tiden. Og det er som om, at det er sådan nogle bylder og sådan noget i din hud, det lyder virkelig klamt, det ved jeg godt, men det er det ikke. Og det, som jeg havde, det var cystisk akne. Det vil sige, at det kommer indenfor og ud. Og cystisk akne har rigtig meget at gøre med. Jeg er ikke mega ekspert, men jeg har været igennem det i mange år, så sådan, jeg har fået noget grundviden, ikke? Det er sådan meget med, hvordan du har det psykisk. Så har det også rigtig meget at gøre med, hvordan, altså sådan det her med, at det kommer sådan inden fra huden ud.
Så det er ikke fordi, at du tager noget på, der påvirker det. Det kommer seriøst indenfra og ud. Og det kunne jeg også bare tydeligt se på min hud, fordi sådan, det var begyndt, det var ikke bumser, du ved. Det var ikke sådan noget, sådan en, man kunne stå og trykke. Det var ligesom bare en kæmpe rød plet, og så gør det så ondt, og det klør bare, og sådan, det er så nederen. Det er jo, altså, det er jo en hudsygdom, og jeg levede bare med det i så lang tid, og det var så nederen. Men sådan til sidst, så begyndte jeg sådan lidt, ja, det ved jeg ikke. Jeg begyndte lidt at leve med det, ikke? I starten af 8. klasse, der begyndte jeg så at gå med makeup igen, fordi jeg følte sådan, det ved jeg ikke, det følte jeg bare for, altså sådan, ja, der er ikke rigtig nogen grund. Og så kan jeg huske, at jeg begyndte at gå sådan til lægen, fordi jeg ville rigtig godt have sådan nogle piller, og vi gik til sådan en hudlæge, og hun var bare sygt mærkelig. Og hun gav mig så sådan nogle piller, og det var sådan nogle piller, jeg skulle være på i 3 måneder, og jeg kan seriøst ikke huske, hvad de hedder, sådan der. Men bare lade være med sådan at købe dem eller sådan, fordi de virkede ikke. Nå, men i den periode, jeg så tog dem, det var sådan september til november cirka, ikke? I 2016. Og i den tid, jeg tog dem, så kunne jeg godt se, at min hud, den blev sådan bedre. Den begyndte at blive sådan lidt flad, og der var ligesom ikke sådan, der var ikke så meget kras på. Men sådan efter, som jeg stoppede med dem, så kom det hele igen, sådan der. Og det var bare sådan lidt, ikke? Så det var sådan, jeg havde stadigvæk akne, og det begyndte virkelig, virkelig, virkelig at blive slemt i slutningen af 2016, starten af 2017. Så det var sådan januar 2017, der gik det sådan der helt amok, og jeg begyndte at få sådan kæmpe plamager og flager og sådan der. Nogle gange kunne jeg bare rive sådan noget hud af. Det var ikke så fedt, også fordi at jeg var så ked af det, ikke? Og eftersom jeg dengang fik en masse hate og alt sådan noget der, det påvirkede mig jo virkelig, virkelig meget psykisk eller sådan mentalt. Når jeg tænker over det, så sådan de gange, hvor jeg har haft rigtig slem hud, der har jeg også haft det rigtig dårligt, ikke? Så det er det her med, at det er cystisk, og det kommer indenfra ud, og at det er en blanding af, at man har arvet det, og alt muligt crap, ikke? Men jeg havde det i hvert fald virkelig, virkelig dårligt, både over min hud, og sådan, det gjorde det bare endnu værre, og sådan, der var seriøst ikke noget, der sådan rigtig hjalp. Men så var der en dame, der hedder Shirley, som har en virksomhed, der hedder Biopeeling, eller hun ejer sådan noget, der hedder sundhud.nu, hvor hun så laver en biopeeling af hvad hedder det? Når man... ansigtsbehandling. Oh my god. Hun laver sådan nogle biopeeling ansigtsbehandlinger, og hun har seriøst hjulpet mig så meget. Både at hun var en, jeg kunne snakke med omkring det, og hun kom med en masse gode tips og råd. Vi fandt blandt andet ud af, at mælkeprodukter også var med til at forværre min hud. Så jeg har faktisk skadet rigtig meget ned på det, selvom jeg elsker sådan mejeriprodukter. Men ja, i den periode, der skar jeg rigtig meget ned på den, og jeg kunne godt se sådan små forandringer. Hun var i hvert fald pisse, pisse sød, og hun gav mig bare alle de her behandlinger gratis, bare for sådan for at være sød. Og nu er det sådan et halvandet år siden, eller sådan noget, hvor vi startede med at have kontakt, og hun startede med at give mig de her behandlinger. Så her forleden, der var jeg nede hos hende, og hun holder til på Collinsgade nummer 4. Som er på Østerbro, og der har jeg kommet til rigtig, rigtig mange behandlinger. Så jeg har været nede og filme hos hende, hvor jeg filmede et lille indslag, hvor jeg sådan spurgte hende omkring nogle ting. Så jeg håber, I tager godt imod det, og Shirley kommer her. Jamen, jeg hedder Shirley Slane Majestæt. Jeg er i sund hud nu, hvor jeg hjælper folk med hudproblemer, og generelle med hud. Og jeg startede min rejse for rigtig mange år siden, hvor jeg selv døde med hudproblemer. Mm. Og dengang så hette det sig jo, at man ikke skulle spise krydret med, så jeg spiste kun brød med smør på. Mm. Og det var ikke så sundt. Min hud ble ikke bedre, tvert imot. Mm. Så jeg har satt meg riktig meget inn i hva man skal gjøre når man har hudproblemer. Og så jeg har lest alt mulig alternativ medisin, og så startet jeg min virksomhet for 4 år siden. Med min utdannelse så prøver jeg å spole litt inn på, ok, hva gjør det så? Er det noe du spiser som måske din hud kan reagere på? Er det, ja, riktig mange ting som jeg prøver å finne ut av. Og det er det jeg tenker jeg er god til, er å dykke så dypt ned så man kan finne årsaken. Mm. Og når du kom til meg, så var det jo, snakket vi en del om hva som var årsaken til din hudproblem. Mm. Dine hudproblemer. Og da fant vi hurtig ut av, fordi både din mor og far var allergisk mot meieriprodukter. Ja. Ja. Og så fant vi ut, ok, det var der vi skulle starte. Ja. Og det har jeg skadet meget ned på. Jeg elsker det jeg lever, fordi jeg vet jo hvor meget det fyller å ha hudproblemer. Hvis jeg kan hjelpe noen, så er jeg lige så glad som kunden som jeg kan hjelpe. Ja. Og nu har jeg jo vært til rigtig mange behandlinger her
takket være dig. Ja. Og, men hvis du skulle forklare sådan seerne derude, hvordan dine sådan, behandlinger foregår, sådan hvad du gør. Ja, det som jeg synes er fantastisk med mine behandlinger er at det er kun naturligt som er. Det er ikke noe hardt, det er ikke noe laser, altså, det er ikke sånn at du tvinger huden til å fornye seg. Det er naturlige prosesser som blir aktivert. Og ved denne behandlingen så er det små elektriske frekvenser som man slett ikke kan merke. Mm. Og pluss en fuktbehandling hvor jeg bruker en økologisk krem. Og de to i kombinasjon fornyer huden og gir plass til de nye friske hudceller og fjerner de døde. Lige så forsigtigt. Og det er faktisk sjovt, for efter så piller man det sådan af, og så falder det helt ned. Det er sådan, det er ret klamt at se. Det er som viskelæder, og det er... Ja, præcis. Du siger, det er klamt, jeg synes, det er helt vildt dejligt, fordi jo mere det kommer af, jo mere er det en god, ja, man kan også bare mærke bagefter, at man er sådan helt frisk i huden og sådan noget. Det er vildt dejligt. Ja, og så er man, så bliver make-upen bliver lagt meget pænere bagefter også. Ja, hvordan slap du så selv af med din akne? Jeg tog, der var en helt nyudviklet, den stærke kuren, Roaccutane, som den hed dengang, den hed Isotretin i det. Ja, det var den, jeg var på. Ja. Og det ser jeg, at rigtig mange af mine kunder, som kommer og skal have hjælp til hudproblemer, de har enten været på den, eller går på den. Og fordi huden bliver så tør og så videre, så er biopillingen rigtig fin, mens man går på kuren også. Mm. Fordi så får vi gjort huden frisk og sund samtidig. Ja, så hvad er det, folk kan komme her og ligesom få gavn af? For det første, at jeg forstår, hvad det er igennem. Jeg forstår, jeg kan sætte mig ind i situationen. Jeg dykker ned med at finde det man kalder holistisk hudpleje, med at jeg prøver at finde årsaken. Er det fordøjelsen, måske der er noget forkert med? Er det noget, du spiser? Og på den måten så kommer hele vejen rundt, fordi jeg tror jo, eller jeg ved jo, at huden forsøger at fortælle noget. Ja. Specielt hvis man bliver ved med at have hudproblemer langt op i teenagerne og voksen alder også. Så jo mere jeg kan hjælpe til med at finde ud, hvad som er årsaken, jo mere kan man slippe af med problemer også. Ja. Og i tillegg til behandlingen, så er det ligesom en sådan full circle, kan man sige, med at man kommer af med hudproblemerne en gang for alle. Ja. Så hvis I godt kunne tænke jer at komme herind og prøve at få nogle behandlinger af Shirley, så kan I få en rabatkode på 10%, hvor I bare skal skrive Louise Madsen i jeres notesfelt, når I booker en tid. Så husk, I kan få noget rabat der. Hun er i hvert fald pissesød, og det er så dejlige behandlinger, seriøst. Det er sådan virkelig... Man føler i hvert fald virkelig, at huden den bliver renset ud, og alle de der døde, irriterende ting ind i huden, der bare gør nederen ting for din hud. De ligesom kommer ud, og du føler virkelig, at du kan sådan ånde igen, og hun er også med til at gøre din hud sådan rigtig glat og flot. Så ja, hun er i hvert fald pissesød, og en stor anbefaling. Men videre til min aknehistorie. Så jeg havde rigtig slem akne i stort set hele 2017. Især i sommerferien, der skete der også nogle pænt nederen ting, som ramte mig virkelig, virkelig hårdt. Så det var også noget at gøre med det her mentale noget. Sådan, det var seriøst hele mine kinder her ned og på min pande og sådan der, især her mine kinder. Der var det sådan der, det var helt out of control, og det gjorde så ondt. Og sådan, altså sådan, det kløede på sådan en irriterende måde. Sådan, jeg tror seriøst, man kan sådan forklare det. Og det gik virkelig op for mig sådan der, okay, nu vil jeg så godt have det her væk. Så jeg startede i 9. klasse i august, og der fik jeg så nogle p-piller mod uren hud. Både fordi min menstruation var helt fucked, sådan der, mega uregelmæssigt. Det er nogen, der hedder p-piller ved uren hud. Og de hedder hvad? Cyruna. Men sådan der findes mange. Altså man skal bare, ja, man får bare sådan en recept alene, tror jeg, eller et eller andet det. Og en pakke ser i hvert fald sådan her ud, og så er der sådan en dame her bag. Og hvis folk ikke lige, jeg kan lige give en hurtig guide, hvis folk ikke lige helt ved, hvad p-piller er, fordi hold kæft nogle gange, når jeg har stået henne i klassen, lige at skulle tage min p-piller, så er folk sådan, at det skal vist hjem og hygge dig, som om, at det var sådan, altså man tog det, inden man, du ved. Og så var jeg sådan, okay, det var overhovedet ikke rigtigt, men okay. Altså jeg tager p-piller, fordi at den er med til at styre hormonerne, og så kan jeg også, så ved jeg, hvornår jeg får min menstruation, fordi før, der, den var lidt fucked, jeg havde ikke nogen data på, hvornår den kom. Så det er i hvert fald mega nemt nu, så nu kan man sådan lidt styre den selv. Det er nok ret usundt, tænker jeg, for kroppen og sådan noget der, men ja. Jeg begyndte allerede at kunne se, at det blev sådan dæmpet bare en lille smule, da jeg begyndte at tage dem her, men det var ikke noget sådan, det var ikke noget stort, vel?
Og jeg havde så hørt om de her isotretinoin-piller, som også er bedre kendt som Accutin, hvis I kender dem. Jeg følte i hvert fald bare, at jeg havde prøvet alt, og det gik bare ikke væk. Og jeg tænkte bare, åh, nu skal jeg leve med det her resten af mit liv. Og altså, det var virkelig noget, der tog på selvtilliden, ikke? Og sådan, også bare generelt, selvom jeg har aldrig været den type, der har siddet og sådan tudet over det, og sådan siddet og pivet over, at jeg havde hudproblemer, fordi at det var bare sådan, jamen sådan er livet jo sådan, og jeg ved også bare, at der er rigtig mange andre, der har meget større problemer, end at man lige har nogle røde dimser på ens hud, ikke? Jeg følte bare, at jeg havde gjort alt. Og jeg følte, at jeg havde været til sådan der rigtig mange behandlinger, og der er selvfølgelig også en masse, der sådan har hjulpet. Og sådan Shirley, hun hjælper rigtig, rigtig meget blandt andet. Men du ved, det kom stadigvæk ikke sådan der helt væk, du ved, ikke? Og sådan, der var bare stadigvæk nogle ting. Altså sådan, jeg følte, jeg havde prøvet alle hudprodukter, man kunne prøve, og virkelig sådan alle de der tips og tricks på nettet, how to get rid of acne og sådan noget der, du ved. Jeg var virkelig bare sådan der, åh, der er bare ikke noget, der hjælper. Og jeg havde så hørt om de her piller, de her isotretinoin-piller. Og ja, jeg føler mig rigtig god til at sige det, fordi jeg har sagt det så mange gange. Isotretinoin, det er sådan et svært ord, ikke? Ja, jeg havde bare hørt, at de skulle være rigtig, rigtig skarpe, og det seriøst var sådan en sidste nødvej, eller hvad man siger. Altså det sidste, man skulle gøre, hvis det var, ikke? Jeg prøver så at få en tid til den her lortelæge. Jeg kan bare huske, det tager så lang tid. Jeg kan også huske, jeg filmede en vlog, hvor jeg bare begyndte at græde, fordi at lægen sagde, at det først kunne være om nogle uger, fordi at når man er på dem, så skal man være på p-piller. Og der var jeg ikke på p-piller endnu. Så jeg skulle have p-pillesystemet inde i mig i 2 måneder, før jeg kunne starte på den her kur. Så det var det, jeg begyndte at græde over. Det var det, hvor jeg bare blev sådan irriteret, fordi at eftersom at jeg har haft det siden 5., 6., 7. klasse, så magtede man bare ikke mere at vente tid, vel? Ja, så som sagt, så kom jeg så på de her piller, og de ser sådan her ud. Jeg fik 20 mg, og det er de her, okay, nu kan man ikke se det, vel? Men de er sådan, de er helt røde, og jeg er heldigvis færdig med min behandling nu. Men jeg vil bare godt lige sådan fortælle lidt om den, fordi jeg ved, der er rigtig, rigtig mange, der spørger ind til den. Det skal lige siges, at jeg startede på dem den 1. november 2017. Jeg havde så fået at vide, at jeg skal tage 2 piller om morgenen eller aftenen. Det skal i hvert fald bare være efter et måltid. Og jeg tænkte sådan der, så tager jeg det bare efter min morgenmadsmåltid, fordi så gør man det om morgenen, og så er det done, ikke? Så det var det, jeg skulle gøre. Tage 2 af de der piller. Og det fik jeg så gjort, og sådan, jeg har fået at vide, at jeg virkelig ikke må drikke alkohol, mens jeg var på dem, fordi der er rigtig, rigtig meget A-vitamin i de her piller. Og A-vitamin går rigtig meget ned i leveren og påvirker den. Og det gør alkohol også, så det vil være en virkelig dårlig sammensætning. Men der i november tager jeg så alligevel i byen hver weekend. Det ved jeg godt, det var sådan fucking dårlig stil, men du ved. Så skal det også lige siges, at man skal få taget sådan nogle blodprøver hver måned. Og da jeg så fik taget min blodprøve for den første måned, så var mit levertal helt fucked. Og jeg blev sådan rigtig syg. Sådan jeg kan bare huske, jeg fik det dårligt og sådan noget. Det tænker jeg nok på grund af leveren, og så havde det lidt dårligt. Jeg måtte så tage af de her piller, og det skal lige sige, det var meningen, at jeg skulle have dem i 6 måneder. Men jeg måtte så tage af dem, de her piller, og tage sådan der en pause for dem i hele december, så min lever lige kunne komme tilbage og blive normal igen. Og så skulle jeg starte forfra for den 1. januar. Så det var 8 måneder helt fucked, hvor min lever var helt fucked, og sådan der, min hud var helt vildt tør, og mine læber, ikke? Mine læber, seriøst, det er insane, hvor tørre de bliver. Du kan ikke gå ud bare med en normal læbepomade. Du ser jo sådan ud til at have en vaseline, og du går med den 24/7. Ja, du kan ikke leve uden din vaseline. Og sådan, du bliver bare kaldt for vaseline, sådan der. Det er også, altså, der står i min blå bog 3 ting, jeg altid har på mig. Vaseline, fordi at dine læber, ikke, de bliver helt fucked. Men det var sådan de eneste bivirkninger, jeg sådan så med det. Det var sådan, at jeg fik tør hud, og i hvert fald virkelig, virkelig, virkelig tørre læber. Og tør næse, og tør øjne. Tør næse, det gjorde så, at jeg fik blodnæse nogle gange, fordi den var så tør. Så ja. Men de der 8 måneder resulterede så i, at jeg ikke kunne drikke til nytår. Jeg kunne ikke drikke til min 16-års fødselsdag. Jeg kunne ikke drikke til sidste skoledag, og jeg kunne ikke drikke til vores dimission. Så ja, bare lad være med at drikke første gang, og så planlæg det godt. Men det var egentlig fint nok, og sådan der, jeg fandt også bare ud af, at man kunne have det fucking fedt uden alkohol også. Altså sådan, så skal man bare lige tage en energidrik. Så ja, jeg ved ikke, om der er mere at sige, det der isotretinoin. Jeg ved, at der står rigtig, rigtig mange bivirkninger og sådan noget, bla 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 bla. Men det er fordi, de kommer fra USA, og sådan der, fra USA, der skal man skrive alt ned, som folk de siger, sådan, så står, og så man får sådan selvmordstruende adfærd og sådan noget der. Og så tænkte jeg bare, shit. Men det er fordi, at der er en eller anden weirdo derhenne, der sikkert har haft det, og så bare blamede pillerne for det. Du ved, det er USA, ikke? Så ja,
de her måneder gik. Min akne, den blev meget, meget pænere. Og nu sidder jeg her uden akne, og jeg ser så glad. Og der er rigtig, rigtig mange, der har fortalt mig, at min hud simpelthen er blevet så pæn. Og at jeg er mega glad. Altså, jeg er virkelig, virkelig glad. Jeg kan ikke sådan, du ved, jeg ved ikke, nogle gange, når jeg kigger på mig selv, så ser jeg stadig akne for mig, fordi det er bare boret ind i min hjerne, at jeg er bare den der pige med akne. Men sådan, jeg begynder godt at kunne se, hvad folk siger. Jeg begynder at sidde med makeup i den her video, men ja, jeg vil i hvert fald sætte nogle klip ind her, hvor at jeg så i hvert fald ikke har noget makeup på. Og som I kan se, der har jeg stadigvæk sådan små ar, altså små sådan røde mærker for, hvor det har været slemt. Men det er som om, at min hud ligesom er blevet meget mere glat. Dog, når jeg står i sådan forskellige lys og sådan noget, så kan man godt se, at jeg har nogle indhulinger. Jeg ved, at jeg har nogle oppe i panden, og jeg har nogle ned her af kinden, hvor det i hvert fald var rigtig, rigtig slemt. Så det er i hvert fald nogle ar, og det følger jo med. Altså sådan. Men dog så skal det jo også lige siges, at jeg har været rigtig god til ikke at stå og gøre sådan der, fordi det må man virkelig, virkelig ikke. Fordi det er nemlig derfor, man får sådan der, for de der akne ar. Og med hensyn til min ar, så nogle gange så bruger jeg den der creme, der hedder Basiron, fordi at den føler jeg bare virkelig god til sådan noget der. Og så har jeg sådan derma roller, men den bruger jeg ikke særlig meget. Og så ellers så Shirleys behandlinger er igen rigtig gode til at få fjernet sin ar og sådan noget der. Så ja, jeg håber, at det var sådan alt info. Så husk, du er så smuk lige meget hvad. Akne er ikke alt i livet. Det er selvfølgelig fucking nederen, men sådan, du ved, man kan godt leve med det. Altså, jeg levede med det, og jeg fik nogle gange at vide, at det klædte mig at have akne. Så var jeg bare sådan, nå, ej, seriøst. Og til sidst, så, altså, sådan der, jeg spurgte mine veninder, fordi selvfølgelig lagde jeg mærke til det, at jeg havde røde plamager i hele ansigtet, ikke? Men nogle gange spurgte jeg mine veninder, om de sådan overhovedet sådan lagde mærke til det, sådan, og tænkte på det længere, og de var bare sådan, nej, overhovedet ikke. Altså, de ser det bare som, hvis nu jeg havde fregner, du ved, ikke? Så sådan, det skal man også bare huske på. Og man skal også bare huske på, sådan, at det sagtens kan lade sig gøre at komme over igen. Så vil jeg i hvert fald anbefale de her. Det er dog nogle lidt hårde måneder, men jeg vil virkelig, virkelig anbefale det, fordi at det er væk nu. Og den her pille har dræbt det her akne inde i mig. Så jeg kan simpelthen ikke få det igen. 7-9-13. Jeg er lidt overtroende på det punkt. Men jeg har i hvert fald ikke fået noget siden da. Nogle gange kan jeg godt få nogle bumser. Jeg får stadigvæk nogle bumser her rundt om læberne, som jeg fik, da jeg var på pillerne, på grund af mine læber fuckede helt op. Men ellers så ser det altså helt fint ud. Jeg er så glad for resultatet. Og jeg er mega glad for, at jeg kunne filme den her video til jer, for måske at sådan give noget videre, eller sådan give noget knowledge, altså sådan noget viden videre til jer. Og måske I lærte på det, måske I blev lidt klogere, måske I fik noget inspiration til, hvad I selv kunne gøre, og hvad I selv kunne tænke omkring det, hvis nu at I døjer med akne og sådan noget der. Så ja, jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!